Nu vil vi vise, hvordan vi endelig lærer endestop på vores skærebord med rilen ind og ud, op og ned og knibbælgen ind og ud, og så tværstillingen i skærebordet og så sluget højden der. Og det gør vi egentlig, vi tænder vores maskine, og så går vi ind i vores Cepos-terminal, og så vælger vi den her op, skærebord, og så går vi ind og frontudstyr her. Og så her der vælger vi der op og ned højden, vi kan indlære. Det kan vi fx gøre sådan her. Så trykker vi her, vælger den. Og så under skruen eller skruetrækkeren her for at indlære. Og så siger den så, at skal vi så starte værket for at gøre det her. Så det gør vi lige. Og så tilkobler vi vores frontudstyr. Siger den så, at vinden er hævet for meget, så det ikke er muligt at indlave et frontudstyr. Så skal man bare lige gøre, som den siger. Så siger den så, at vi skal hæve frontudstyr. Det gør vi så her. Det hæver vi helt. Og grunden til, at vi også kører rigeligt lidt ned, det er for, at man kan ramme huset eller lidt andet. Så sænker vi frontudstyret helt. Så er for, at der ikke lige er nogen, der kommer i klemme. Så hæver vi os rundt udstyr igen. Og så er den egentlig indlært, og så gemmer den egentlig selv indlæring eller kalibrering. Ja. Og så har vi for eksempel, hvis du går herover, der har vi så indlagt en knivgang, og så har vi tværstillingen her af sluget der. Og så har vi vores rille, den kan vi indlægge herinde, op og ned, og så ind og ud. Og værket, det skal være startet. Og det forklarer egentlig rimelig godt derinde, hvad man skal gøre, så det er egentlig bare at trykke på den, og så gå ind på skruetrækkeren, og så viser den egentlig, hvad man skal gøre, og så er det bare at følge anvisningen for at indlære det.